Hej, så har jeg lånt en ny motorcykel igen. Den skal lige vaskes. Gud hej, er I nede igen? Fedt mand. I dag skal vi vaske motorcykler. Jeg har lånt den ekstra, så I kan se, hvad man gør. Nu skal vi lige have noget vand i en spand. Så er vi udenfor. Den der, den kender I nok. Det er min. Men den anden derovre, den får I sælge med. Jeg kan ikke så gætte, for det står nede i titlen. Ej, det er rart at få ny t-shirt på. Jeg behøver ikke tale så højt. Kameraet står jo ikke der. Godt to. Hold nu kæft derovre. Kan du ikke gå indenfor og grine ud af vinduet i stedet for? Kan der ikke gå væk? Ulottet. Den anden motorcykel her. Det er en Z900 RS. Den skal vi nu gøre ren. Nå. Det er egentlig fordi, at når jeg låner de her motorcykler, så får jeg dem altid i en bestemt stand. Nu kan jeg ikke se det så meget her, men den er lidt beskidt. Det er bare fordi, jeg skulle bakke den frem og tilbage, da jeg holdt den herinde i gården. Det er min motorcykelgård. Det er mit nye udendørsstudie. Og så kørte jeg over en bæ, troede jeg det var. Så er det bare et bæble. Men det synes jeg bare er god stil, at når man låner en motorcykel, at man så får den gjort ren. Det er jo så ikke sikkert, at vi alle sammen synes det her til siden, for dem, der har lånt den for mig, de har jo så ikke givet at gøre det helt store ved den. Det kan I godt se, ikke? Hvor man før var våd, er man nu kåd. Og så er jeg sådan et automatisk crowd på, som bare sidder griner helt vildt. Hilsen Ole, hvad hedder han? Not a fuck was given, Ole, tror jeg, han hedder. Det er først i dag, at vi har hentet den. Og det har jeg gjort nede ved Rydberg. Nede. Kæft mand, ens hjerne forsvinder bare, når man går på kamera. Det er helt vildt. Rydberg ligger nordpå. Ligger op i Ejt. Ved Thorsø. Og det er deroppe, jeg har været en del gange med den her slags ting. Jeg er også der, jeg endte med at skulle prøve Ninja 400, det fik vi ikke lov til den dag, vi var der. Der var et åbent hus, så det passede ikke vildt godt. Men så fik jeg lov til at låne den af Kawasaki i Danmark. Og det er det samme, vi har gjort den her gang. Så det er endnu en gang tak til Mark for at lade det lade sig gøre. Men som jeg også fortalte Mark, så gør vi den lige ren. Fordi det synes jeg bare er god stil. Nu har jeg lige hentet den, så det er ikke noget, så kører jeg på den, og så bliver den beskidt igen. Men så gør vi den bare ren igen. Men jeg har ikke kørt så meget på den endnu. Vi har kun hentet den i dag, og så har jeg lige gjort den ren. Og så tænker vi, at vi vil køre en aften her. Ja, måske i aften, og måske i morgen på en længere tur. Og så skal kæresten, assistenten, hun skal med bagpå. Fordi der er masser af plads. Og når man har sådan en bowtie, så skal man udnytte den. Der snakker selvfølgelig om motorcyklens bowtie. Ja. Og så kan I selvfølgelig mærke til, at jeg har skiftet trøje i mellemtiden. Fordi at det er bare noget af the hottest merch in the game. We are the strongest family on YouTube. Cops og merch, link in bio. Tror jeg bliver copyrightet af Logan Paul nu. Men skal nu med det, så kommer han sikkert og bokser mig eller et eller andet. Logan Paul, I love you. Så nu er den gjort det ren, og så skal vi køre. Så vi ses næste gang, jeg kører på den. Der var den der med lille Lise der, hvor hun går på toilettet inde på hovedbanegården. Og så går lille Lise ind og sætter sig på toilettet. Og så begynder hun at tisse. Og lige pludselig så kommer der en mand ind og sætter sig oven på lille Lise.
Lille Lise, hun griner bare, for hun vidste godt, der var optaget.